rigtig flot. Der billede linse dig. Der kommer en lille linse. Ej. Nå. Min skat. Tillykke, skat. Så, hvor er det dejligt, du kom forbi, skatter. Ej, det er så godt. Jeg har taget Lukas med. Hej med dig. Tillykke, Lukas. Hej, har du det godt? Nå. Vi sad og kiggede på dig. Er det rigtigt? Så, ej, var han stiv. Det var ikke så slemt. Hvad for noget? Det var ikke så stiv. Nej, jeg er overhovedet ikke stiv. Jeg har ikke drukket. Nej, jeg tør ikke. Jeg skulle være fin. Kom, skattermus. Kom, Lukas, gå ind i midten. Vi kigger lige herovre hos mig alle tre. Lise, du med? Ja. Og vi tager noget lige på højkant, så er I sikre på. Ja. Har du fundet noget drik, skatter? Ja, det gør jeg. Der er noget danskvand, der er noget energidrik og sådan noget. Hvem er den lille? Det er Lukas. Lukas hvorfra? Vi har begravet Lukas far i dag. Nå, ham... Der helt. Og hvem passer på ham nu? Det gør hans mor. Han har verdens bedste mor. Hvor der er ked af det. Ja. Og så sagde jeg til ham, skal vi ikke tage ind i dag og sige hej til Gustav? Så sagde han, det har han lyst til, ikke?